fra fjernsynet? Er der Louise? Ja. Så lige kom herude. Jo, hvad sker der? Jeg kommer her med Alexander, fordi der er noget, han godt vil sige til dig. Okay. Ja, altså nu er vi jo sådan gået i klasse sammen, sådan i ret lang tid. Og så har vi sådan snakket en del sammen også. Og så var det, jeg tænkte, at jeg tænker, at eller jeg troede, så ville du måske også godt sådan lige mig. Og så tænkte jeg, om du ville lige det også. Jo, jeg er helt, jeg ved ikke helt, hvad jo. Undskyld, altså, hvem er du? Jeg er Sebastian. Okay. Alexander, der ved jeg ikke lige har sagt til dig, jeg har fået kæreste på. Jeg ved godt, jeg vil gerne være i biografen, men jeg tror, du har misforstået. Jeg har ikke rigtig nogen følelser for dig. Okay. Men jeg vil gerne være i biografen. Måske vi skal snakke sammen, så går jeg lige, ikke? Okay.